Hvad så sammen? Velkommen til videoen, og velkommen til en lille hurtig intro, jeg var nødt til at lave. Videoen er blevet udskudt, den skulle have været op 16.30. Det er den så ikke alligevel, fordi jeg var nødt til at udskyde videoen. Jeg har først lige lagt mærke til nu, da jeg har optaget videoen, at der er sket en fejl. I sidste episode ved I, at der scorede de var begge to op på 10 mål, det vil sige, at de begge to havde 4 sølvspillere hver, og 2 af dem var sjældne. Problemet er, at da jeg satte de sidste to sjældne spillere inden, det vil sige, at Costa fik Iwobi, og Mbappe fik ham der Mavo på midtbanen. Da jeg satte dem ind, er der en eller anden mærkelig grund, at skete en fejl, så den har ikke, altså, spillet har åbenbart ikke gennem truppen. Og det lagde jeg ikke mærke til, da jeg startede med at optage den her episode. Det vil sige, at jeg har faktisk spillet hele den her episode, uden de to nyeste spillere, vi tilføjede til holdet i sidste episode. Jeg ved ikke, det giver sikkert ikke rigtig meget mening, jeg skal nok forklare det i næste episode, og det er sådan set heller ikke noget, der gør det helt store. Men problemet er egentlig bare, at så er spillerne teknisk set, altså begge mine spillere er teknisk set en spiller bagud, hvis det giver mening. Så det, altså det, ja, det er bare sådan, det er. Det er bare så, der ikke nogen af jer, der skriver det til mig ned i kommentarerne, at jeg har lavet fejl, for det ved jeg udmærket godt. Det jeg egentlig bare gør, det er i næste episode, jamen så går jeg ind og sætter de to spillere ind på holdet selvfølgelig, som Costa og Mbappe jo skulle have, som de så bliver snydt for den episode. Det er sådan set ikke, fordi det ødelægger noget som helst på det, men det er bare lige, så I ved det nu. Hvis det ikke giver nogen mening, så er det også ligegyldigt. Det har ikke nogen, som sagt, ikke nogen effekt på det, så bare roligt. Jeg vil bare sige det til jer, der lige lægger mærke til det. Der er styr på det. Jeg beklager selvfølgelig, at det tog så lang tid inden, at der kom den her episode her. Det er selvfølgelig ikke meningen, og fremover bliver det også i hvert fald sat sig på to episoder per uge. Så den næste episode skulle gerne være ude, i hvert fald inden onsdag i næste uge. Inden næste onsdag. Ja, her sidder vi så næste onsdag. Det holdt ikke helt. Hvad så allesammen, og velkommen til episode 4 af Adventure Dysten. Og ja, jeg lovede, som I kunne se i sidste uge, at den skulle være ude allerede en onsdag. Og så kom bare ikke ud en onsdag. Ja. I don't know. Det er ligesom samme undskyldning som i sidste uge. Det er ærligt talt, så sidder jeg og tænker, okay, jeg har masser af tid og så videre. Og så lige så står jeg bare her, og så er det onsdag. Like what? Hvordan er det allerede onsdag? Så det er faktisk præcis i dag en uge siden, jeg oplevede episode 3. Det kan jeg bare slet ikke forholde mig til. Så det er selvfølgelig bare, ja, det er et dårligt stil fra min side af. Sådan er det. Jeg beklager. Fuck it, sådan er det, vi kan se holdet her, og I kan se ned i hjørnerne også, at både Mbappe og Costa har altså 10 mål hver, det vil sige, at de begge to har lige præcis fået taget hul på, hvad kan man sige, sjældne sølvspillere i hvert fald, og det ser mere og mere fornuftigt ud holdet. Så den eneste spiller, vi ikke har på fuld kemi, det er selvfølgelig Tuan Sebe her, ellers så får resten af holdet faktisk lige præcis den kemi, de skal have, måske lige ham her, der er ude af position, men ellers udover det, så ser det faktisk, som sagt, fint nok ud. Så ja, jeg har egentlig ikke mere at sige. Så skal vi bare hoppe direkte i gang med første kamp. Og i første kamp i denne episode er det her bronze hybrid. Okay, et bronze hybrid. Så fik man set det hele med. Godt taklet, Costa. Mbappe. Costa. Skulle man prøve at skudde ud fra, måske? Skulle man ikke. Mbappe får den igen. Lægger den lige af til Costa. Mbappe får den her, så skal der også være 1-0. Mbappe, are you fucking kidding me? Hvordan scorer han ikke til 1-0 der? Okay, den får vi. Lidt heldigt måske. Mbappe prøver at køre ud på kanten. Har vi Costa med indover? Den ligger lige til ham. Wow, hvordan lå den lige til Costa? Okay, fantastisk. Rigtig godt lavet af Mbappe. Jeg har altså prøvet et par gange, som jeg også har set nu her. Prøvet at selv med ham. Nu tænker jeg, okay, fuck it. Lad os bare lægge den indover til Costa. Han scorer. Hvad finder min modstander på her? Det er ikke godt spillet. Det er rigtig godt spillet, faktisk. What en redning af Mandanda. What the fuck? Hvorfor får jeg ikke den? Nej, den vil jeg gerne se i en langsom gengivelse. Dom, det var vildt taget. Ellers også fantastisk. Fantastisk spillet af min modstander. Det er godt spillet. Rigtig godt spillet, det der. Uff, jeg bliver presset fuldstændig i bunden, så scorer den til 1-1. Fuck. Det er utroligt godt spillet. Mere der ikke at sige til det, faktisk. Det der var ikke der, det var ikke der, den skulle ligge. Og så lægger den ind. Oh my god. Det var bare ikke der, afleveringen skulle ligge. Og så spiller han så helt fri igennem. Og skyder den egentlig lige på Mandanda, som... Jeg ved ikke, forbi den i langsom gengivelse. Ser det ud til, at vi gør.
Okay, Mandanda, det så lidt mærkeligt ud. Fair nok. Kommer en Costa. Det er nok en af de sidste chancer, vi får. What more? Finder Costa igen. What more? Costa? Skyder på mål herfra, Costa. Ikke godt nok. Så er det absolut... Hvad? Men... Hvordan var det? Var det 3... What? Der var lige kommet frem. Sådan. Plus 3 minutter. Og så bliver der flot af, jo. Okay. Weird, men fandme, vi taber 2-1 til Man United. Men ja, yeah, inden opgradering fik vi det. Og I kan godt høre på mig, hvor mega excited jeg er. Jeg har altså valgt at gå med en højreback. Det er ham her, Udogbajo, som faktisk... For det første giver han turen, så er vi fuld kemi, så det er faktisk fint. Men også, altså... Det er faktisk et rimelig godt kort, han har. Pace, allerede der. Fantastisk. Han er fisk, han er svag ved 3 til skill som højreback. What the fuck? Faktisk 60 plus i alle stats, og sådan der 70 forsvar, 95 fysik, det er faktisk et pænt galt sølvkort. Så ja, Costa er altså foran med et enkelt mål op på 11 mål, og Mbappe lige i hælene. Så skal vi ikke bare hoppe direkte ind i sidste kamp i denne episode. Og i næste kamp ser vores modstanders hold faktisk således ud meget, meget spændende. Det er et CB-hold. Kan se med faktisk Luca Toni er foran, så det bliver spændende. Så selvfølgelig Diovinco, hvad hedder det, squad bane challenge på offensiv midtbane. Men det er spændende hold. Vent, sagde Luca Toni lige før til angriberen? Hvor fik jeg den fra? Det var, ja, nu kan jeg lige bare sige det, inden en hel masse jeg begynder at rette mig i kommentarerne. Det var Pacini, jeg mente. Bare rolig, jeg er ikke, eller jo, jeg er faktisk lidt, jeg er lidt dum, men det var Pacini, jeg mente. Faktisk en farlig bold op til Mbappe. Ja, okay, den er lidt et problem for ham. Og håndterer Mbappe fort måske igen. Kan jeg ikke lige holde den inden, dammit. Det er en fin bold. Hvordan kan han spille sig så let igennem? Come on. What a fucking save, man. Men hvordan? Hvad skal jeg gøre? Det er en enkelt aflevering over mit forsvar, så han igennem. Altså, hvad skal jeg gøre? Fint lavet Mbappe, Kakaniklic, meget godt vendt faktisk. Har Mbappe, ja, det var så til Mbappe, men Costa, ja, okay, hvad skal jeg gøre? Seriøst, det er virkelig bare, altså, også mange af de highlights, I ikke ser, hvor jeg bare overlever bolden et helt andet sted. Jeg kan selvfølgelig ikke klage, fordi vi scorer, men stadigvæk, det er bare, det er så træls, det var faktisk til Mbappe den der. Men okay, Costa formålet, jeg må så give ham rigtig godt sparket ind. Og 1-0 til os. Kakaniklic finder Belmont. Det er rigtig godt lavet. Costa er inde på midten. Costa får den ikke sparket ind. Ligger også lige bag ham. Det er ikke et dårligt afslut ellers. Det der, det er så fantastisk. Tak, at vi får lige bolden op til Mbappe. Belmont finder Costa. Så skal det selvfølgelig også være Tonal Costa gør det her. Ja, tak. Endelig er der noget, der faktisk fungerer en lille smule for os. Det er altså Costa, der kommer til alle chancerne. Og Mbappe, han har virkelig... Han var så skuffende i første kamp, Mbappe. Det eneste gode, han lavede, var faktisk assisten. Og her også, ja... Han kommer ikke rigtig ind til chancerne på samme måde, som Costa gør. Det er den gode bold. Caputo er afsted, og ham kan vi selvfølgelig ikke nå at fange. At ligger på Mandanda. Eller på, at spilleren selvfølgelig også bare sparker den forbi. Okay. Come on, Mbappe. Han vinder ikke noget deroppe, Mbappe. Det er helt vildt. Han vinder ingenting, så kan min modstander skabe en chance her. Godt taget, Mandanda, men det er bare utroligt. Mbappe, han har ikke fundet den eneste hostesduel for mig endnu, altså. Det der, det er så godt vundet. Costa, det der er så godt vendt også. Costa er igennem. Selvfølgelig skal han bare sparke den der ind selv, og det gør han også. 3-0 Costa her. Lukker og slukker for festen. Og jeg ved godt, Mbappe lå derinde. Det eneste tidspunkt, da jeg spiller Mbappe eller Costa fri på den måde, det er, hvis det ikke den anden, altså det er den anden, der har bolden. Når det er Costa, der har bolden, selvfølgelig skal han score selv. Der får altså sit hat-trick. Rigtig, rigtig, rigtig godt mål. Og det er godt spillet. Det er rigtig godt spillet. Kan vi holde det rent bur? Det kan vi måske ikke. Det kan vi måske godt. Han rammer overliggeren. Og vi har reddet den på stregen i anden omgang også. What the hell? Nå, fint nok. Ender altså 3-0 til os. Som jeg skal lige hilse at sige. Det er ikke fortjent overhovedet. Eller jo, altså jeg synes begge hold havde rimelige chancer. Men jeg synes godt nok, min modstander spillede fantastisk. Og han også fik skiftet Falcao ind i... Hvad havde det så, 18 halvleg, havde han så mange chancer, at I kan også bare se det der, jeg aner ikke, hvad der skete. Han spillede utrolig godt, og det må så også være lidt
Man kan sige, nu får vi lidt held med os for en gang skyld. Så det klager jeg selvfølgelig ikke over. Men jeg vil i hvert fald sige, hvis jeg havde været min modstander i den her kamp her, så havde jeg været rimelig pissed. Well, må jeg først og fremmest sige, det der var to af de værste kampe, Mbappe nogensinde har spillet. Altså, det var virkelig slemt. Han lavede ingenting i første kamp, udover det assist. Og her i anden kamp, han kom bare ikke til nogen chancer. Jeg føler, at hver eneste gang, jeg spillede bolden op på ham. Hvis Costa fik den, jamen, så sparkede han den ind. Han kom til chancer, han skabte ting. Mbappe skidte ingenting, og det var også derfor, jeg faktisk ikke skabte så mange chancer. Fordi vi havde basically bare en død spiller op foran. Det var faktisk, virkelig skuffende. Men sådan er det. Det vil altså sige, at Costa rykker foran med hele tre mål. Med fire mål mod Mbappe. Han scorede så et i den første kamp, og nu scorer han tre yderligere her. Det vil sige, at han er på 14. Og det vil altså også samtidig sige, at han er den første spiller på holdet til at få sat en guldspiller ind. Så lad os komme til opgraderingerne med det samme. Så vi starter med ude på højre midt og få opgraderet til en sjælden sølvspiller i stedet for Watmore, som jeg vil faktisk sige, Watmore har faktisk gjort det fint for os. Han har været en, altså han har været der for os, været en fin spiller at spille ud på. Der har ikke været noget specielt over ham, men han har bare gjort det overraskende godt faktisk i forhold til sådan, hvad han er. Men det vil så sige, at vi opgraderer til Phillips ude på højre med den rimelig pacey, først og fremmest god dribling også, og kan en lille smule skills, så ham glæder jeg faktisk til at prøve at bruge. Ser jo til at være et rimelig spændende kort, og så er vi altså kommet til den første guldspiller på holdet. Jeg tænkte, vi laver bare den klassiske, som jeg lavede i sidste episode, også med, i stedet for at opgradere en spiller, i stedet for at opgradere ham her til en rare sølv, og så opgradere en til en anden spiller til en non-rare guld, så lad os bare lave begge opgraderinger på den samme position. Så lad os få sat i første guldspiller ind på holdet, og det er altså Papi Chilobujie, som vi sætter ind. Allerførste, som sagt, guldspiller på holdet. Virkelig spændende, og det tager altså fart nu, og det er altså Costa, der med hvert mål nu bare bringer sig så tæt på at afgøre den her serie. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi at I som er alle sammen. Næste episode af Invincible Dysten. I don't fucking know. Jeg håber virkelig på, jeg vil ikke love noget, fordi det kan jeg ikke. Jeg vil håbe virkelig på, at den kommer ud i løbet af den her uge igen. Så måske i weekenden. Jeg vil ikke love noget, virkelig ikke love noget, men jeg håber. Endnu en gang tusind tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.